Vestas er en dansk vindmøllevirksomhed, som blev grundlagt i 1945. Virksomheden producerer vindmøller til formål at fremstille elektrisk energi. Vestas er verdenskendt, og allerede i 2010 havde de opstillet mere end 41.000 vindmøller verden over i 65 forskellige lande. Vestas er en produktionsvirksomhed og faktisk en af de førende leverandører inden for vindmølleindustrien. Med sine 17.000 medarbejdere verden over og en årlig omsætning på 8,4 milliarder euro, betegnes de faktisk som de største inden for vindmølleindustrien. Vestas er en B2B-virksomhed, der er dem, som fremstiller vindmøller og sender dem videre til andre virksomheder. Vestas det er jo dem, som producerer vindmøllerne, men man kan jo egentlig sige, at det Vestas kunder de køber, det er egentlig ikke så meget vindmøllerne, men det de producerer, altså energien. Vindmøllerne producerer nemlig genetisk energi, som er det vinden indeholder. Genetisk energi er nemlig en form for solenergi, og derfor kan det betegnes som vedvarende energi, altså grøn energi, og det skåner miljøet.